Her er vores tv-vært. Han sidder og tisser. Jeg er på tv! Nu må jeg lige hellere fortælle jer en vits. Hvordan sænker man en ubåd? Man svømmer ned og banker på. Hvordan får man en fisk til at grine? Det ved jeg ikke, Bamse. Hvordan? Ved at putte den i kildevand. Nu smutter jeg. Det smager så godt, det her fuglemad. Nu kommer min ven Bamsebjørn på besøg. Må jeg smage? Ja, hvis du kan finde en plads. Hjælp, jeg bliver kvalt. Det smager godt nok godt, det her frø. Skal vi ikke lave bål? Jo. Synes du ikke bare, det er så sejt at se ned i bålet? Jo, mit hår det er helt varmt lige nu. Er det? Ja, jeg tror simpelthen, jeg har en varm næse. Nå. Nu skal jeg klatre. Det vil jeg også. Okay, vi smutter. Op og klatre nu. Hej. Her ser vi da godt. Kom ind. Ja, jeg falder ned. Ikke alligevel. Ja! Og jeg falder ikke ned. Jo, jeg gør. Hjælp! Kan vi ikke rejse os op i fladstangen? Lidt. Kan vi ikke rejse os op i fladstangen? Nej, det må vi ikke, for jeg er bange for at falde ned. Jeg har lige været på skadestuen. Nå, men så gør jeg det. Hey Bamse, det var altså kun for sjov, da jeg sagde, at jeg havde været på skadestuen. Jeg har overhovedet ikke været på skadestuen. Jeg er en sød Bamse. Okay.